Byggemand Bob. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Rapti og rumle og trumle og Kranberg og Vinnie, tag med på sår. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut, kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Dansekonkurrencen. Et trægulv? Midt ude på en mark? Hvad sker der her, Krab? Jo, Tip. Det skal bruges til den store linedanskonkurrence i aften. Linedans? Hvad er det? Jo, Kranberg, det er en amerikansk dans. Sådan en cowboydans. Man har cowboytøj på og danser på række. Sådan her. Tag din partners hånd i din. Tag et skridt til venstre og sving hende rundt. Tag et skridt til højre og gør et hop og... Bob. Det er du god til. Tak, Tip. Jeg har også øvet mig. Alice og jeg deltager i konkurrencen i aften. Gør I? Alice fra postkontoret? Ja, vi har gået til dans sammen længe. Mor dig nu godt til konkurrencen, Marianne. Hej. Livet er hårdt, synes du ikke også, Bitten? Nu i aften for eksempel. Jeg mener, nogen skal ud og danse hele natten lang. Og så er der også andre, der bare skal sidde hjemme foran fjernsynet. Igen. Nå, op med humøret. Alice og Bob har virkelig kæmpet for det, og de fortjener at vinde. Lydprøve 1, 2. Det er en prøve. Så er den vist i vinkel. Nej, er klokken så mange? Du bliver nødt til at tage over herfra, Grab. Jeg må lige hjem og øve mig lidt mere på trinene. Tip-top, Bob. Kan vi fikse det? Ja, vi kan. Ja, det tror jeg. Fint. Okay, hvor er Thomas? Han lovede at give mig et lift. Hvordan var det nu, den gik? Den linedans-ting der. Frem 2, 3, 4 til siden 2, 3, 4. Tak for turen, Thomas. Det var så lidt, Bob. Vi ses, Thomas. Dim, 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 dim. Nej, jeg kommer altså til at synge den i søvn. Det er den musik, de skal danse til. Er det ikke? Jo, den er skøn. Den giver mig lyst til at røre mig. Sådan. Jeg kan se det for mig. Og vinderne er Bob og Alice. Bob? Hvad? Telefon? Det er Alice. Hallo, Alice. Jeg tror virkelig, vi to har en chance i aften. Hvad? Nej. Hvordan skete det? På et løbebånd, siger du. Nå, men sket er sket. Ja, okay. Hej. Hvad er der sket? Det værste, der kunne ske. Alice har forstuet anklen, så nu er hun ikke i stand til at danse i aften. Bob, det var en skam. Vinnie, hvad skal jeg dog gøre? Jeg må nok hellere ringe og melde afbud. Nej. Gør nu ikke noget overilet, Bob.
Jeg mener, måske kunne... Det kunne da tænkes, at du kunne finde en anden partner. Jamen, jeg kender jo ikke andre, Winnie. Jamen, der er jo altid mig. Dig? Virkelig? Danser du linedans? Nej, men jeg er meget lærnem, og jeg vil hellere gerne prøve. Vil du? Ja. Yeehaw, Winnie! Jeg skal love for, at du er lærnem. Tak, Bob. Klokken er mange. Vi må hellere gøre os klar. Okay, jeg smutter lige hjem og klæder om. Det tager ikke mange minutter. Er vi færdige? Ja, det skulle jeg mene. Jeg mener, jeg tror, jeg nok er grab. Ja! Lad os tage hjem! Hurra! Winnie, du ser yndig ud. Du ser heller ikke så tosset ud selv, cowboy. Hvor ser I sjov ud? Hej, Winnie. Du er flot. Hvor skal du hen? Ja! Hvor er Alice? Alice har forstuet anklen, så jeg er Bobs dansepartner. Nå, vi må hellere gå, ellers kommer vi for sent. Kryds fingre for os. Kan de vinde? Ja, de kan! Ja, det tror jeg. Gid vi kunne være med i den konkurrence. Ja, det er vildt sjovt. Bob viste os nogle af dansetrinene. Hey, jeg har en idé. Okay, Bitten. Vi er klar nu. Så er det snart vores tur, Winnie. Jeg bliver så frygtelig nervøs. Bare rolig. Du er smaddergod. Synes du virkelig? Helt klart, partner. Tak til Buffalo Bob og Western Winnie. Lad os give dem et ordentligt bifald, folkens. Hey, Rumle. Tror du ikke, Bob og Winnie er ved at have danset færdig nu? Jeg vil tro, at de er på vej hjem. Jeg er så spændt på at høre, om de vandt. Det er jeg også. Bob er ret god til det, så man ved aldrig. Jeg kan ikke sove. Så spændt er jeg. Ja, så er vi her, Winnie. Hjem, kære hjem. Tak for en dejlig aften, Bob. Ja, selv tak, frøken. De var søren danse med en god partner. Jamen, i lige måde, Bob. Nå, okay. Jeg må hellere gå ind. Vi ses i morgen. Godnat, Bob. Godnat, Winnie. Bob? Tip. Shh. Alle de andre sover. Ikke mig. Fortæl os om konkurrencen, Bob. Tja. Jeg er bange for, at... Vi vandt! Et trefoldigt leve for Winnie og Bob. Hip hip, hurra! Hip hip, hurra! Hip hip, hurra! Byggemand Bob. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Rapti og rumle og trumle og Arnberg og Winnie tager med på sår. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger.
mas og smut. Kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan! Bobs trompet. Godt tip. Så er kedlen fikset. Den allervigtigste del i et centralfyr, det er kedlen. Så gælder det varmtvandsbeholderen. Jeg tager den. Nej, det er okay, Tip. Nej, lad nu mig. Jeg tager den. Ups. Pyt med det. Du vil jo bare hjælpe. Hjælp. Godt. Så gælder det rørene og radiatorerne. Lad mig se. Der sidder noget inde i det her rør. Det går jo ikke at have stoppet rør i centralvarmesystemet. Okay. Bob, har du det godt derinde? Hvad? Nå ja, Tip. Helt fint. Hør lige en gang. Det lyder som... det lyder som... noget, jeg aldrig har hørt før. Hvad? Jeg synes, det lyder godt. Ligesom en trompet. Nå, Tip. Så når vi vist heller ikke mere i dag. Vi tager ind i morgen og gør det færdigt. Ved du hvad, Tip? Jeg tror faktisk godt, jeg kunne lave en trompet ud af nogle af de rør her. Lave en trompet? Ja, du ved, altså sådan et musikinstrument. Man blæser i den ene ende, og så kommer der lyd ud i den anden. Hvordan? Jeg fortæller dig om det på hjemvej. Nej. Nej, det dur ikke. Lad mig nu se. Winnie, Jakob? hvad laver du egentlig? Jeg prøver på at finde en gave til nogle af mine venner. De er lige flyttet ind i et nyt hus. Nej! Hvad har du tænkt dig at give dem? Det ved jeg ikke, Rumle. Jeg kan ikke finde på noget. Jo, hvad med sådan nej, det er for fjollet. Undskyld. Jeg har det. Hvad med en flot flad kedel? Kedler er ikke flade, Trumle. Det er det, når jeg har kørt dem over. Nå, ellers mange tak, Bitten. Men jeg tror ikke, de har brug for en mekanisk mus. Hej, nu skal I bare høre. Bob siger, han vil lave en trompet. En trompet? Jep, en trompet. Kom nu, flyt jer lidt. Jeg kan ikke se noget. Hej, hvad siger I så, hva'? Hvad sker der her? Det er Bobs trompet. Du godeste sikke en larm. Det svinger. Du er sej, Bob. Mig? Sej? Måske kunne jeg komme med i et hornorkester, hvis jeg øvede mig. Jeg synes ikke, vi burde fortælle ham, at han... Nej, han bliver bare ked af det. Ej, hvor er du tavlig. Bob, han blæser som en storm, men... Blæser som en storm. Gid hans trompet blev blæst væk af en storm. Nu må han da snart gå i seng. Kan vi klare det? Nej, vi kan ej. Jeg synes, det er godt. Jeg kunne godt lide det. Jeg forstår ikke, hvad I sukker sådan for. Jeg sov dejligt i nat. Sov! Med al den larm. Jeg er sikker på, at Bob er træt i dag, efter at have spillet trompet hele natten. Han begynder ikke at spille lige med det samme. Bob? Den der trompet, ikke? Lyder den ikke godt? Ja, og så har jeg selv lavet den. Jo, men det var ikke det, jeg mente. Ser du,
Måske kunne vi gemme den. Kom så, Tip. Vi skal på arbejde. Skynd dig, Kranbær. Nu har vi chancen. Det er godt, Kranbær. Der finder han den aldrig. Nej, fugl, nej. Hvad var det? Hvad? Bare lidt morgenskramlen. Nå, men kom nu. Vi skal jo være færdige med det centralvarmeanlæg i dag, ikke? Klart. Rumle, Ja? jeg får også brug for dig. Du skal blande noget cement til nogle små reparationer. Godt. Nej. Måske kunne jeg bare smide den derovre. Nej, det kan vi da ikke. Det er Bobs trompet. Nå ja. Nej, du har ret. Slet ikke dårligt. Det lyder smadret godt, men ikke lige så godt som min trompet. Kom, Rumle. Cement, tak. Men er du sikker? Selvfølgelig er det, Rumle. Kom nu. Ja, okay. Hvad? Min trompet? Hvordan er den havnet der? Spørg mig ikke. Jeg aner det ikke. Nå, pyt med det. Der er ikke sket noget med den. Den skal bare renses, så er den så god som ny igen. Godt. Ja, skønt. Se, så god som ny. Trumle, gider du lige give mig en hånd? Ja, Bob. Trumle, hvad var det for en lyd? Det var din trompet. Det er jeg virkelig ked af. Jeg så den slet ikke. Pyt med det, Trumle. Jeg skulle ikke have ladet den ligge og flyde. Og desuden så var jeg begyndt at blive øm i kinderne af al den blæsen. Den er simpelthen perfekt. Nej, det er den altså ikke. Den er ødelagt. Fuldstændig ødelagt. Nej, jeg mener... Hør. Det er blevet til en dejlig vindharpe. Det er lige præcis sådan en, jeg har ledt efter til mine venner. Ja, du har ret. Her gik jeg og troede, jeg havde lavet en trompet, og så var det i virkeligheden en vindharpe. Ja, en vindharpe. En blid, behagelig vindharpe. Jeg kunne godt lide trompeten. Ved du hvad? Det er faktisk slet ikke så nemt at lave sådan en vindharpe der, Bitten. Halløjsa! Et hornorkester! Skønt! Nej. Ja, det lyder godt. Byggemand Bob. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Rapti og Rumle og Trumle og Kranbær og Winnie tager med på sjov. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Bitten og Fugl, Thomas og Smut, mund de er venner, ja absolut. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Bobs fødselsdag. Hør her alle sammen. Det er Bobs fødselsdag i dag, og jeg har fået en rigtig god idé. Hvad?
Vi lader som om det er en ganske almindelig dag, og overrasker Bob med en fest i eftermiddag. Du mener, vi lader som om det ikke er Bobs fødselsdag? Ja, nemlig. Men bliver Bob ikke skuffet, hvis vi ikke siger tillykke til ham? Vi siger jo tillykke til ham senere. Til festen. Jeg kunne bage en kage til ham. Vi kunne pynte gårdspladsen op. Og give ham rigtig mange gaver. Men husk det nu. Ikke et ord til Bob. Ikke et ord til Bob om hvad? Godmorgen, Winnie. Nå? Hej, Sabitten. Det er min fødselsdag i dag. Jeg er spændt på, om jeg får nogle gaver. De står nok alle sammen og venter på mig derude. Og jeg skulle lige til at løfte den da. Nu kommer Bob. Godmorgen, Bob. Godmorgen, Winnie. Hej Bob. Hej, Bob. Godmorgen. Hej, Bob. Hej, Bob. Dejlig dag. Ja, det er en rigtig dejlig dag. Er der kommet noget post, Winnie? Jeg tror ikke, den er kommet endnu. Venter du på noget vigtigt? Nå, nej. Ikke noget særligt. Jeg tænkte bare... Nå, Bob. Skulle du ikke ud og ordne væggen i Gorman Græskars stald? Jo, vi har masser at lave. Lad mig se. Jeg skal bruge grab til at rydde pladsen og kranbær til at løfte plankerne. Nå, det er fint, så vi andre kan blive her og forberede til Frokosten? Ja, frokosten. Nå, hej Bob. Ha' en god dag. Jeg skal prøve. Farvel. Godt. Nu kan jeg gå i gang med at bage Bobs fødselsdagskage. Træk nu til, Bob. Ja, gør hvad? Jeg kan. Syg. Det var en grim en. Kan han fikse det? Ja, jeg kan, Smut. Skal du ikke passe dit arbejde? Hej, Rumle. Vil du med hen og se Winnie lave Bobs fødselsdagskage? Ja. Kom, vi kan kigge ind gennem køkkenvinduet. Det ser ikke spor svært ud. Man hælder bare det hele sammen og blander det. Ja, det er ligesom at blande beton. Bob elsker din betonrumle. Skulle vi ikke lave en betonkage til ham? En, der holder evigt? Jo! Det gør vi. Kan vi lave den? Ja, vi kan! Hvordan ser den ud, Chip? Det ligner smattet beton. Nå, okay. Lad os hælde den ned i formen. Formen? Hvilken form? Chip, jeg kan ikke bare hælde betonen ud på jorden. Den vil løbe ud over hele pladsen og størkne som en stor flad pandekage. Nå, nej. Det ville Bob ikke bryde sig om. Jeg prøver lige at finde noget. Nå, men skynd dig, Chip, for jeg kan mærke, at den begynder at hærde. Kan den her tingest bruges? Ja, læg den der, Chip. Er du klar? Er du klar? Her kommer den. Perfekt. Sådan, ja. Giver du mig den næste planke, Kranbær? Over mod mig, Kranbær. Mig! Nej. Skulle I to egentlig ikke ud med Gorman Græskars æg? Jo, men vi tænkte, vi ville give jer en hånd. Meget betænksomt er jeg, men vi klarer os. Ellers tak. Nå, okay. Så smutter vi. Ha' en god dag, Bob. Vi prøvede jo bare at hjælpe, ikke også, Smut? Trumle! Kom og se vores kage. Kan du ikke lide den? Den trænger ligesom til at blive, pyntet lidt op. Trumle har ret.
Kom, Rumle, lad os se, hvad vi kan finde. Ja, jeg skal love for, at det pyntede, synes I ikke? Jo, den er flot nu. Bob vil elske den kage. Det er hurtigt klaret, Thomas. Hallo? Er der nogen hjemme? Nej, hvor er jeg altså sulten. Hey, lækkert. Se lige der. Dejlig kage. Smut. Undskyld. Det er Bobs fødselsdagskage. Bobs fødselsdagskage. Fingrene væk. Undskyld, Vinnie. Den så lækker ud. Og jeg er så sulten. Jeg skulle lige til at sætte lyset i kagen. Vinnie, må jeg hjælpe dig? Jeg ved ikke, om du fortjener det. Må jeg ikke nok, Vinnie? Jo, okay. Tak, Vinnie. Smut gør sit job. Så, nu er den ved at være der. Det er virkelig flot, Bob. Gorman Græskar bliver helt sikkert glad. Måske er det en, der ringer for at sige tillykke. Hallo, det er byggemand Bob. Hej, Bob. Jeg ville bare spørge, hvornår du var tilbage. Nå, er det dig, Vinnie? Ja, vi er færdige nu, så ret snart. Hvorfor? Er der noget særligt? Nej, ikke noget særligt, nej. Nej, der er bare nogle breve, du skal skrive under, så jeg kan få postet dem. Så siger vi det, du. Hej. Hej. Ikke noget tillykke med dagen, Bob. Kom så, Bob. Fyraften. Bob kommer. Han kommer. Bob skal fejre os, han har fødselsdag. Bob skal fejre os, ja han skal. Bob har fødselsdag, kan vi synge. Bob har fødselsdag, ja vi kan. Tillykke med dagen, Bob. Et stort tillykke. Jeg troede, I alle sammen havde glemt min fødselsdag. Glemme din fødselsdag, Bob? Nej, aldrig. Og du får 2 kager, Bob. En rigtig kage og en betonkage. En kage, jeg kan spise, og en, jeg kan beholde for evigt. Tak, venner, for en dejlig fødselsdagsoverraskelse. Der er lige en ting til, Bob. Din post. Hvad? Er de til mig? Selvfølgelig. Du er jo fødselsdagsbarnet. Altså, må jeg ikke nok få et stykke af den dejlige kage? Tak, Bob. Smut gør sit job, Bob. Byggemand Bob. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Rapti og rumle og trumle og Kranberg og Vinnie tager med på sår. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut, kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Thomas maler byen hvid. Okay, Bob. Du, Tip og Trumle skal ud og gøre det nye stykke vej færdig. Og jeg tager afstribningsmaskinen med for dem. Det er godt, Thomas. Så kan vi lave en hvid stribe i midten for at vise, at det er en hovedvej. Så, hvis alle er parate, er afsted. Kan de fikse det? Ja, vi kan! Hej. Okay, Trumle, sørg for, at overfladen bliver pæn og jævn.
Okay, jeg tromler. Chip, du kan hjælpe med at løfte afstribningsmaskinen ned. Ja, okay, Bob. Ba-da-ba-doo, hepsi-doo-da, bum-bum-bidi-ba-ba-shibidi-boo. Godt. Så skal vi have fyldt afstribningsmaskinen op med den her hvide specialmaling. Sådan. Så snart tromle er færdig, kan vi lave de hvide striber. Det lyder sjovt. Rigtig sjovt. Hallo, det er byggemand Bob. Goddag, fru Prop. Hvad kan jeg gøre for dem? Men dog. Jo, nu skal de høre. Jeg kigger forbi med det samme. Det tager højst 5 minutter at ordne det der. Nej, det er ikke noget problem. Vi ses om lidt. Farvel. Kom så, Chip. Vi skal lige over til fru Prop og lave en lille reparation. Hop op, Bob. Vi er tilbage om lidt. Okay, Bob. Jeg bliver her. Ikke også? Skønt. Hey, Thomas! Thomas! Der er du. Gårdmand Græskar skal bruge dig nede ved dammen. Han siger, det haster meget. Nå, så må jeg hellere skynde mig. Vi ses, Tromle. Hej så længe, Thomas. Nej! Thomas! Thomas, stop! Du laver striber over det hele. Jeg må prøve at indhente ham. Halløj. Hvor skal Thomas hen med den fart på? Nej, jeg må ringe til Bob. Nogen er nødt til at stoppe Thomas. Tromle! Følg efter den traktor! Jeg prøver jo! Bobs byggeservice? Goddag, gårdmand Græskar. Nej. Hvid maling over det hele? Men bare rolig. Jeg ringer til Bob med det samme. Tak. Ja, farvel. Vær så god, fru Prop. Så det har en fikset. Tak, Bob. Jeg var så bange for, at min hund skulle løbe ud gennem det. Undskyld mig, fru Prop. Hallo, det er byggemand Bob. Hej, Vinnie. Afstribningsmaskinen. Spændt bag på Thomas' traktor. Hvide striber overalt. Du milde. Vi er på vej, Vinnie. Tag det roligt, ikke? Undskyld, fru Prop. Jeg må løbe. Der er opstået et lille problem. Okay. Mange tak, Bob. Hej. Thomas! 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 Stop! Skynd dig nu lidt, Chip. Vi må se at stoppe Thomas, inden han får malet hele byen hvid. Thomas! Han kører for hurtigt. Jeg er fuldstændig udmattet. Kom nu, Chip. Hurtigere. Jeg er allerede i højeste gear, og jeg kører så hurtigt jeg kan.
Det er sjovt. Pas på, Chip! Nej! Se nu lige det griseri. Du godeste. Det var ikke min skyld, Bob. Jeg vidste ikke, at afstribningsmaskinen var hægtet på mig. Jeg troede, det var min anhænger. Jeg ved ikke, hvordan det er gået til. Jeg forsøgte at stoppe ham, Bob, men han kørte alt for hurtigt. Smut sagde, at Gormand Græskar skulle bruge mig nede ved dampen, og det hastede. Sagde han det? Smut! Smut! Kom ud derfra, nu! Okay, Smut. Hvad kender du til det, der er sket her? Ingenting. Men hvem hægtede så afstribningsmaskinen bag på Thomas? Det var mig, Bob, men det var bare for sjov. Jeg mente ikke noget ondt med det. Nå, men jeg tror, den står på rengøring for dig. Tror du ikke også, Bob? Helt klart, Gormand Græskar. Undskyld, Bob. Smut gør sit job, Bob. Jeg har ondt i knæene. Ja, men jeg er ked af det, Smut. Men du kommer altså til at skrubbe videre, til du har fået alle striberne væk. Godt. Og alle vi andre har fyraften! Vi ses, Smut. Farvel. Godt, der er I. Men fandt I Thomas? Ja, hvad skete der? Fortæl! Kom nu, fortæl! Det var Smut, Winnie, og han havde... Ja, og afstribningsmaskinen, og så var der... Bob sagde hele tiden, hurtigere. Men så sagde jeg også til ham, at jeg kørte så hurtigt, jeg kunne. Og så kom vi til en meget stejl bakke, og vi var lige ved at støde sammen med Thomas Traktor. Med den ven. Stop! En af gangen, kære venner. Hvor sejt! Jeg ville ønske, at jeg havde set alt det skæg og griseri og alting. Byggemand Bob. Bob, han bygger. Kan vi klare det? Bob, han bygger. Ja, vi kan. Rapti og rumle og trumle og Kranberg og Winnie tager med på sår. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gætte og vej. Bob, han bygger. Kan vi klare det? Bob, han bygger. Ja, vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut, kun de er venner, ja absolut. Bob, han bygger. Kan vi klare det? Bob, han bygger. Ja, vi kan. Thomas og Grabs kapløb. Tak, Chip. Godt, I to. De reparationer burde ikke tage ret lang tid. Vi ses hjemme ved huset. Hej, Bob. Vi ses senere. Skal du ikke arbejde i dag, Smut? Nej, det er alt for varmt. Og vi har heldigvis fået fri i dag. Ikke gør mig, din frækkert. Se, så kom i sving, begge to. Ja, velkommen, Græskar. Selvfølgelig går man Græskar. Smut gør sit job. Trumle, det er virkelig varmt. Ja. Hyha. Skal vi ikke holde et hvil? Nå, er arbejdet for hårdt for jer, hva'? Ja, kan I kun bevæge jer langsomt? Nå ja, jeg kan bedst lide, når tingene går langsomt.
Vi arbejder i hvert fald hurtigere, end I to gør. Går man græsker, siger jeg, den hurtigste traktor, han nogensinde har haft. Ja, så... Virkelig? Ja. Jeg er stadig hurtigere end dig. Nej, du er ej. Jo, jeg er. Nej, du er ej. Bevis det. Hvordan? Vi kunne køre om kap med hinanden. Okay, Smut. Vi to kører om kap, Thomas. Ja, okay. Ja, sådan. Klokken 12 middag ude ved Attedammen. Okay, kom så, Tromle. Det må vi fortælle Bob. Vent på mig! Smut, hvad tænkte jeg på? Jeg skulle ikke være gået med til det kapløb. Jeg taber. Hvorfor? Gårdmand Græsker har sagt, du var den hurtigste traktor. Har han ikke, Thomas? Nej, ikke helt. Han sagde, jeg er den hurtigste snakker, han har haft. Ikke den hurtigste traktor. Jeg har aldrig prøvet at køre om kap med nogen. Thomas! Dumme. Tromle, hvor er Bob? Han må hjælpe os med kapløbet. Kapløbet? Hvad sker der herude, Grab? Hej, Bob. Du må hjælpe mig med et kapløb. Hvad? Et kapløb? Jeg skal køre om kap med Thomas klokken 12 ude ved Annedammen. Hvor er det spændende. Men vi må forberede os. Hvis I skal køre om kap, er I nødt til at have en bane. Er det ikke rigtigt, Bob? Jo, Vinnie. De skal bruge en racerbane. Bob, kan du fikse det? Ja, jeg kan. Krab vinder løbet! Krab vinder løbet! Nå, Chip. Du må hellere komme med mig. Kom så, Thomas. Fart på. Du er ikke hurtig nok. Det går ikke. Du kan ikke slå Grab med den fart. Jeg ved det. Beklager. Så jeg må finde på et eller andet. Godt klaret, Chip. Lad os køre tilbage til de andre ved startlinjen. Okay, Bob. Okay, alle sammen. Jeg har tegnet et kort over banen her. Grab, Thomas, I starter ude ved dammen og følger pilene ned ad landevejen ind i byen, forbi vores hus, ud på landet igen og kører i mål her. Nå? På jeres pladser! Parat! Kom så, Grab! Chip, vær lige stille. Undskyld, Bob. Parat til start. Nu! Bob, vi kan jo ikke se, hvem der vinder herfra. Du siger noget, Chip. Jeg har det. Kranbær, kan du løfte mig op på taget af laden? Ja, det tror jeg, Bob. Godt. Kom så, Kranbær. Okay. Til tagetagen. Pas nu på 8 oppe, Bob. Hey! Sikke en udsigt. Jeg kan se vores hus herfra, Kranbær. Jamen, hvad med Grab og Thomas? Nå, ja, Og vi har et forrygende løb her, og Grab ligger i spidsen. Kom så, Grab. Nøj, hvor er det spændende, synes I ikke? Og hop op i den, så kan du bedre se. Jeg har aldrig set et kapløb før, har jeg? Kan Grab vinde? Ja, han kan! Kan han? Åh, nej! Hvad, Bob? Hvad? Grab er standset! Men vent, nu kører han igen. Thomas har lagt sig i spidsen nu. Har du det varmt, Thomas? Dyt. Nej, vel har jeg ej. Nej! Nu fører Grab. Nu må du beslutte dig, Bob. Jeg er forvirret.
Kom nu! Skift så! Nej! Og nu har Thomas lagt sig foran igen. Det er fantastisk. Men jeg synes, du sagde, at Grab førte. Ja, kom så, Grab. Du kan sagtens. Sådan, kom så. Kom så, Grab. Du kan jo godt. Nøj, fugl. Grab fløj bare forbi. Og fugl. Dyt! Dyt! Nu kommer de. Hurtigt, hjælp mig ned, Kranberg. Kom så, Grab. Du er snart i mål. Wow! Grab, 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 Grab. Ja! Grab væk, Grab væk, Grab væk, Grab væk. Dumme. Thomas, du tabte. Jeg nægter at tro det. Hvad skal det forestille, dit fjols? Det er simpelthen for meget. Hør Smut. Undskyld, Smut. Jeg løb simpelthen tør for kræfter. Tør! Hvad mener du? Tør! Smut, hvad er det nu, du har lavet? Hvad? Hvad? Det er alle de forhindringer, jeg mødte på vejen. Ej, Smut, det var ikke den form for hjælp, jeg ønskede. Jeg kan forklare det. Det var... nu skal I høre. Det var sådan... Det var bare for sjov. Smut, pas på den. Damen. Vi forsøgte at advare dig.